The Voice on. Med Chris og Heino. Og besøg i studiet af Friend in London. Velkommen til, Tim og Esben. Tak for det. Vi bliver nødt til lige at høre det der. Jeg er sikker på, at der er mange, der har samme spørgsmål. A Friend in London. Altså, navnet, hvordan kan det være? Jamen, altså, hvad er historien? Det kom af en brainstorm. Vi havde skulle finde et navn jo, og så var det, at vi sådan prøvede at tænke over, hvad er det for nogle ting, vi associerer. Og ja, associerer. Er du galt, den er svær, mand? Der var ikke noget galt med det ord der. Hvis man synes det, så er det dig, der er noget galt med. Jeg forstod det godt. Ja. Associerer med A Friend in London, og så fandt vi ud af, at det var noget med venner, og noget med bygge broer med hinanden osv. Og rundt omkring i verden også. Vi begyndte lige pludselig at få mange nye bekendtskaber i Canada, rundt omkring i Europa og sådan noget. Og England osv. Og så skulle jeg tilfældigvis turnere solo i London på det tidspunkt, hvor vi så kom op med A Friend in London. Det lød sgu da meget fedt. Da I lavede den her brainstorming, hvad var så det andet navn, I stod og vaklede mellem? Vi havde Horse Pillow Man op. Det var meget mærkeligt. Der er allerede kommet masser af spørgsmål. Signe, hun spørger blandt andet her, vil I lave en CD i fremtiden, hvis I ikke allerede har gjort det? Det vil vi i hvert fald. Vi er faktisk i gang nu med at lave en plade, vores debutalbum, som vi regner med kommer ud her senere i år. Det ville jo også være ret mærkeligt, hvis I allerede havde lavet en CD i fremtiden. Ja. Det hedder man med rigtig hej nu. Hold kæft, hvor er du hurtig, mand. Det er skide godt. Nå, men jeg er også selv tilfreds. Ja, men det er jo en Det vil jeg lige så godt indrømme. Helt sikkert. I kalder jer selv en indie-rock-gruppe. Og vi har før, ved, Heino har prøvet at spørge ad. Jeg ved ikke, var det Kappa Knorr? Jeg tror måske, det var. Det der indie, hvad dækker det? Altså, det har vi ikke styr på. Kan altså, I Danmark, kan man sige, der er det jo en genrebetegnelse, ligesom rock eller pop er. Men altså, sådan som vi bruger det, når vi bruger det, så er det som den måde, de bruger det i Nordamerika. Så det er en forkortelse for independent. Og det er den måde, vi kører vores band på, at vi har styr på alting selv og kører alting selv. Derfor har vi blandt andet også sagt nej til nogle kontrakter med nogle managements herhjemme i Danmark, fordi vi gerne selv vil sidde og holde styr på, hvad der bliver skrevet til hvem. Og vi så i et interview, at I udtalte, at I lever som vagabunder. Hvordan hænger det sammen? Det hænger lidt sammen med, at vi har rigtig, rigtig travlt. Og så synes vi ikke rigtigt, at vi har tid til at have et fast sted at bo, eller tid og penge. Og penge? Ja. Satan giver os nogle penge, mand. Og så, efter vi var på turné i september sidste gang en hel måned i Canada, så fik mig et team tilbud om at tage på en sangskriverlinje på en højskole. Og så gjorde vi det indtil jul, og så har det egentlig bare sådan, så kan det ikke rigtig betale sig at have en lejlighed, når man ikke er i den. Og det er jo totalt mainstream for en vagabund, der har så travlt, som man ikke har tid til at være på gaden. Så tager man så lige en tur på Musikkonservatoriet og lige... Det er jo ret. Men det der Canada, det er jo ret vildt, fordi det går rigtig godt der, ikke? Jo, faktisk, det tre dage efter, I vandt, der var I afsted igen. Ja. Hvornår skal I afsted igen? Det skal vi i forbindelse med vores pladeindspilning her. Tager vi det over 20 dage her i juni, slutningen af juni. Og indspiller det meste af den plade, som vi skal udgive her senere på året. Så det bliver sindssygt. The Voice on. Alle hverdage kl. 15 på The Voice TV.